Halløj, og velkommen til. I dag, der er Boogie Bombs og, hvad hedder de andre, Rift to Go. De er simpelthen unvolded en lille periode, så man ikke kan prøve dem af. Indtil man kan stemme, når den her video kommer ud, så kan det godt være, at man kan stemme allerede. Det tror jeg, måske. Er det ikke? Jo, det tror man kan. Og så, den for flest stemmer kommer så tilbage, ligesom de gjorde så mange gange før. Jeg håber, Boogie Bombs vinder, fordi jeg godt kan lide Boogie Bombs. Og jeg vil rigtig gerne lege med dem i dag. Jeg fik også leget lidt med dem, men det var minimalt, fordi... Altså selv når vi landede alene i for eksempel Chunkers eller Lockjam eller et eller andet, og bare lootede alle kister, så hvis vi var heldige, så fandt vi to. Altså de var der ingen steder, hvilket er lidt ærgerligt. Så det er svært at vote på noget, som man ikke rigtig sådan har... Altså jeg ved godt, jeg har været der før, vi har prøvet dem, vi ved, hvordan det fungerer. Men hvis nu man er en ny spiller og ikke har prøvet dem, og man gerne vil se, hvordan det fungerer, jamen, så skal loot 50 kister for at finde dem. Det er lidt ærgerligt, måske. Det kan være, de bliver common, hvis de kommer tilbage, hvilket det ved jeg ikke, om de gør. Jeg håber det. Lad os komme i gang. Det er satme crazy, at vi ikke kan finde nogen. Ja, jeg kan ikke finde nogen Boogie Bombs. Hvad fanden? Er de allerede på tolle? Jeg håber det ikke. Quest. Så det plejer at være nemt at finde. Jeg har en daily quest, der hedder Hit Opponent med en Boogie Bomb. Så det vil være lidt toxic, hvis den ikke er med. Ja tak. Lad os ikke bruge den der. Der er også en lille happy snap. Åh, nu er der mange gode ting lige pludselig. Jeg skal ikke bruge en jetpack. Jeg skal ikke bruge en jetpack, så. Ja, oh. En drum shotgun. Jep. Har du har de mange mats egentlig? Eller sniperskud? Jeg troede, det var dig. Det er det ikke noget. Overvej, men nu fordi jeg har den her i guld. Nu har du også larmet med den, og den er da rolig. Nej. Jeg har fået kill med den. Det, ja. Jeg kom med dig. Nå, jamen altså Ranger. Åh! Den er bedre end Dump Shotgun. Ej. Ej, det er uheldigt. Hvor ned. Du er ikke lige så uheldig, at du sniger mig nu, som du var sidst. Nej, ikke nu. Eller forrige gang. Ej. Jamen det er de der range, jeg kan ikke vurdere, hvor langt jeg skal snipe med den mere. Sådan de har lavet, altså. Når man skal åbne, det forvirrer mig lidt meget. Han er meget low. Han dør nok i zonen. Knocket. Nice. Har du en pad eller noget? Nix. Han er hvid. 19 mod. Nice. Jeg blev skudt af en eller anden. Nej, nice. Det var ham. Hvad er det? Nå. Det var ham, der ramte dig. Den er bare bedre. Det er den faktisk. Han danser. What? Og så fortsætter han bare med at... Han er død. Bedre shotgun. Men ja. Au. Det er selvfølgelig uheldigt. Det er dig. Det er lige dig. I'm out. Trust. Sådan en editor-type, det er lidt sjovt. Så får jeg ikke lov til det her. Nej. Dang it! Ærligt, at han lige skulle ind der. Men jeg fik faktisk 3 kills med den der dumb shotgun. Så altså... Det kunne godt være, at... Nej, den er ikke god. Ej, det er også ærgerligt, at jeg ikke finder en eneste launchpad igennem det. Det kunne også være lækkert, det. Yep. Eller en jetpack. Som jeg... Ja. Det er så meget damage. Ja, jeg tænkte heavy sniper er så meget godt. Men... Nej. Yeah. Jo. Men jeg vil hellere en jetpack. Jeg tror jetpack er Boogie Bomb så godt. Det her skin her, når du sådan glider nedad. Ja. Så er hun sådan skaldet på hovedet der, hvor hatten er. Men der er hår alt andet sted. Nu, sådan, så hun har en måne, det du siger. Ja. Eller munke for syren. Det kan noget. Nej. Nå, det er dem der, der fighter selvfølgelig. Ja. Altså, jeg skal... Jeg har en quest med, at de skal ramme ned i hovedet. Og lige værd. Ja, så kræver det selvfølgelig også at ramme. Der er en derovre. Skal du ramme på i hovedet? Jamen, det er jo AI's. Og de går mærkeligt. Stop! Jeg miste! Det er selvfølgelig uheldigt. Eller hvad er det? Der kommer ikke andre. Tror jeg? Jeg kan ikke have husket på. Nak en anden, Jeg nakker en, der bliver sammen med husken.
Han spiller en ubilde om det. Nå. Wait, der var to på bussen. Der var to mere på bussen. Cracker. Død. Han er ikke. Der er også nogle oppe nu, og der kommer også en bode. Kone, altså, det er bare fucking voldsomt. Fuck, jeg rammer godt, sejleren. Så godt. Det var AI. Au. Her er hun lige der. Holy shit. Åh, lukk, lukk. Ja, nu lige hvad man... Nå, jeg har ikke nogen varme walls, så det er derfor jeg ikke. Hahaha. Jeg står og danser på den. Vi bliver skudt! Det, altså det, prøv at... Coney, det er blevet så AIDS. Ja, det er død, kønne. Nej, 122 på den. Ej, hvor dårligt. Ej, hvor det ringer. Altså, de er bare siddet op på den bakke med 0 kill. Ej, nej, nej. Uheldigt. Nice. Du har ikke noget healing. Jeg føler det ærgerligt, at gælder dem der. Ja. Please chill. Tak. Nu kommer der flere! Hey, oh. Wait. Hvorfor lagger det sådan? Jamen det er det heller ikke. Søvn har det ikke gjort. Nu sidder nogen dernede. Ja, de skører den ned. Og trust. Åh ja. Nå ja! Den havde jeg glemt den op. Nå ja. Nej, nej, nej. Ej, det er selvfølgelig uheld. Ej, det er selvfølgelig uheld. Der er flere endnu! Der er to hold! Hvor mange? Okay, vi skal ikke i nærheden af Cole. Holy shit! Altså, jeg tror lige det, der var 10 hold forbi os. Hvis ikke mere. Det kan i hvert fald lige skille. Ja, jeg fik ikke så mange, men jeg blev skudt af 20 forskellige vinkler. Altså... Det er det der, jeg vil glemme af jetpack. Det kan jeg godt se. Det er en minor mistake. Det vil jeg godt give dig. Ja. Du er skjold. Åh, så der. Okay, kom med. Okay, en linje. Hvad er mig? Jeg kan ikke bygge her, eller hvad? Lad nu lige være, mate. Okay, han skal der. Han sad et eller andet mærkeligt sted. Altså, hvor... Og så er der bare 20 steder på det her sted, man ikke kan bygge. Altså, hvad fuck? Det er det smart, når man har en jetpack, når man gør det der, faktisk. Det vil jeg give dig. Lige indtil jeg valgte at fuck op. Jamen, det er også... Altså, alligevel, altså, der kom 20 hold. Eller det gjorde det ikke. Det kom i hvert fald 10, men det er også mange. Hvis jeg nu ikke havde valgt at være en lille noob, så... Så chillet. Ja, yeah, hvis jeg husker, havde en jetpack, så har vi også... Nej, så var det selvfølgelig 2-3 hold mere, men altså... Ja, 75 slut, men... What? Fake hit, marker med en harpoon. Dommer. Men jeg døde bare. Jeg mistede alle mine harpoon. Se, det er slet ikke close. Vil jeg sige? Altså, det er den... Ej, det er slet ikke close. Det kan godt være, at jeg bare skulle op en shotgun, eller... Jamen altså... Ja, jeg kunne ikke rigtig bruge en shotgun, jeg havde ikke en. Men det er fordi, jeg blev irriteret over, at... Nå ja... Jeg blev irriteret over, at jeg ramte med harpoon, men det var fake hit mig... Altså... Det var bare ikke fedt. 115 på den ene. Nice. Det var ham der. Nice. Læg dig. Jeg kommer lige op. Hvor er den? Hvem er mig? Over dig? Ja. Nå, no, han er i hovedet. Der er nogle andre, der skyder på. And rift to go! Jeg skal lige heale. Det er som en god idé. Der er bare én! De har kastet en eller anden! Ej, det er toxic gjort. Jamen, ved du hvad? Det finder nogle flere. Jeg kan ikke ramme sniperen lige her. Jamen altså. Nej! Se, der er en fucking tag på. Er det hans marker? Okay. Fuck. Oh my god. Altså den shotgun der, den er så munkis. Den nye? Ja, fordi den gør simpelthen så ondt. Yep, det gør den. Det er sådan men lidt... Men altså, den er bare... Det er også bare sådan, hvis du misser, så er det bare ord. Ja. Eller er det ekstra bedst? Ja. Den vil være rigtig god, hvis den reloaden noget hurtigere. Eller hvis det bare var to skud. Bare blev skud. Ja, men det er også for voldsomt, tror jeg. Okay, det var godt. Et liv den. Jeg tog muligvis lige forlæmmes, men med en jetpack igen. Det er træls, når det sker. Der er to shotgun. Cracker den ene. Den der ikke var low. Nok. Nice. Så er de andre.
Jeg patter ind her. Det er fint. Og jeg fik ikke midtmisten. Det er irriterende. Det ene hold løber her. Okay. Jeg prøver bare lige at komme ind. Au, over mig. Oh my. Han er laset. Knocked. Ja. Nice. Den sidste var cracket. Au, for helvede. Fucking... Han kommer på toppen. Fucking camper, man. Wanger. Her er lidt. Wanger. Han havde shockwave til mig. Årh, oh, han havde kun én. Jeg synes, det er her, tror jeg. Wait, én shockwave og en drøm. Nej. Det kunne være det galt. Det er fucking galt. Ah, low. Meget low. Ramt 3 gange 19 hvid. Måske 4, jeg ved ikke hvor mange gange det var. Damn. Nice. Nej, holy shit, altså hvad er de her games? Ja, jeg ved det ikke, men noget jeg ved det er, at der er kæmpe mange Voodoo Bombs. Det er helt vildt. Ja, det er helt sikkert. Kan vi ikke prøve at lande et eller andet totalt lortested, hvor der ikke lander andre, bare loot alle kister der og se hvor mange vi kan finde? Jo. Bum, bum, bum. What? Altså han fik mig sådan, at jeg var oppe. Jeg tænkte, jeg havde en jetpack, så jeg ikke hvorfor kommer jeg ikke opad, når jeg hopper. Ej, og han har Boogie Bombs her. Sådan. Sådan. Hold da lige værd. Ja, vi er ikke meget lige. Hoppe. Kan de der splash i stedet? Ja, dem har jeg. Skal jeg komme herover? Ja, en pølse over til dig. Hov, wait, der kommer over lige tilbage igen. Det er meningen. Ja, ja. Hey. Au! Sejler! Der er en laser. Ja, splashes her. Hvis det var noget. Kommer en på afstand. Jeg skal lige have matchen her. Det er sådan en god en. Au, for helvede. Au, han er det, jeg vil kalde en semi-laser. Med 0 kills. Jamen, han laser. I det mindste er jeg ikke død af... Nå, det er jeg. Så siger jeg, i det mindste er jeg ikke død af fall damage, men det er jeg jo. men jeg er ikke faldet ned fra et luftskib, når der ikke er nogen, der presser mig endnu. Hvad fanden? Den har du stadigvæk. Den har jeg ikke lavet endnu. Fuck. I'm out! Han fik våbnet. Han var hurtigt af mig. Hov. Ej, det kan jeg godt se. Han stikker af, tror jeg. Jamen, det er uheldigt. Man skal lige vende. Lige vende sig til ham igen. Det gør en god shotgun, hvis det er. Godt, jeg har den bedste shotgun. Hvad mener du? Han troede lige. Jeg troede også lige. Jeg kan også have nogle af dem her. Sidder jeg. Altså, han keder sig da rigtig meget ham der. Åh, men han har ingen venner ham der. Ingen venner. Nej. Det er simpelthen noget reboot i. Jeg skal vel komme på et eller andet tidspunkt. Du kan også tage tanken og så køre ham ned. Eller battlebossen der. Åh. Oh. Han er rigtig god på at køre bygninger. Bag stingen der. Han rebooter. Afsted. Nose! Boogiebomben, ja. Og han danser. Danser ikke. Hov. Oh. Oh nej. så rebooter du. Ja, yeah, det er min tur, Så løber han derover, var den pussy. Hvad er det her? Det er nok den bedste fight nogensinde, det her. Nej. Sådan, jeg vandt. Jeg lander på. Jeg vandt. Ej, det vil jeg sige, det er worth. Også noget af en pussy. Ej, det var han altså. Oh, wait. Det er smart at gøre. Ja, men det, jeg tror jeg er på bandagerne jo. Det havde været en fed måde at gå ud på efter alt det der, så bare sprang sig i luften med. Ah, helvede. Vi skal nok videre nu. Der er det godt, du i sikre hænder. Så her er en rift to go faktisk ikke været så dårlig. Nej. Jeg skal også skaffe mad, tænke. Åh ja.
Det skal man også sige, spiller. Ja, det er nok lidt vigtigt, egentlig. Han har simulator. Så lad det være. Nok. Pick. Så reloader du lige. Det fejler. Jamen, her kan jeg ikke, engang bruge... Au, altså, hvad? Hvorfor er der sådan... Vi skal ikke stormfire, jeg er lige imponeret. Det er jo bro. Åh ja, det har jeg også. Jeg har bare 0 mats. Hvad sker der her? Ej, hvad? Du slog! Desværre, Sakkeren, jeg har 0 mats. Der er også en bag der nu. Altså, hvad er der foregår? Ej, det er unfair et eller andet sted, synes jeg. Yeah. De burde hvor man kan bruge det. Nej! Vi går over på det forkerte slot. Nej! Hvorfor er der også bare kæmpe fest overalt? Altså, hvad fanden? Fucking... Ja, det er jo et mystisk game. Ja, dø. Fortjent. Dans lige på ham. Du må ind i boksen med en anden person, som sidder armover og sådan. Du skulle se, hvad der skete. Du skød mig bare igennem muren. Ja, men da jeg, altså, da jeg døde med jetpacken og fall damage, det var også, altså... Nogle ting sker bare. Man kan godt sammenligne det på en eller anden måde, fordi nogle gange, så sker der bare ting. Det er sådan... Det der med jetpacken, det var bare dårligt. Ah, nej, what? Det var næsten det samme, synes jeg. Nej. Og det er faktisk næsten samme situation. Nej. Det er ikke langt fra. Det er det ikke. Det kan du ikke redde. Det er næsten det samme. Det var en gamebug, jeg dør til der, og så... altså, du dør til en bot. Det er sådan næsten det samme. Det er faktisk dårligt at dø til en bot, vil jeg sige, at du er til en gamebug. Så altså, på den måde... Det er links. Jo. No. Ja, det er den der blot. Det er Fireflies. For helvede. Holy shit. Okay. Flere. Hvorfor er der mange statuer? Kun statuer. Ja. Det er selvfølgelig heldigt. Ej, du stopper det. Ej, nej. Hvor kommer de fra? Hvor er det så uheldigt, altså. Ej, det er uheldigt. Det er uheldigt. Hvor fanden har de været henne? De kom bag. Har de landet herude, eller hvad? De kom den vej fra. Er det Det er altid Fireflies! Hvorfor er der Fireflies med det lortespil? Fordi der er så mange, der bruger dem. Ja, bedste item. Wait, hvorfor svøver den på chest? Ja, det gør de sgu nogle gange. Men ja, de der pas, det kunne have været... det kunne have været Boogie Bombs. Så man kan prøve at teste dem. For at se, hvad man vil stemme på. I hvad? I den der vote, der kommer. No. Det er derfor, de er inde. Men når man ikke kan finde den, så er det så... Det var fed testen. Jeg tror ikke, du er inde på en kort. Hvor er det ham, der er lov? Okay. Der er flere. Ah. 5 OP. Den ene er bare. Der er en skud der. Okay. Det er mig først. Jamen, det er okay. Jeg tror bare, man skal... Ja, det er lidt. Men man skal ikke gå ind i kong. Altså, hvorfor er det sådan? Det er hver gang. Altså, det er forfærdeligt derinde. Det er ikke så træls at være der mere, når der ikke er noget luftskib. Jeg glæder mig rent meget til det luftskib. Ja, det forsvinder vel snart egentlig over Konia. Ja, over Konia. Jeg tror, det hjælper en del på det. Jeg ved, hvor fanden det lander henne. Om det er ude i søen her, det lander. Fordi de andre to lander ude i vandet. Nå, ja, Monique, jo. Jeg synes, skal sådan lande og smadre et eller andet. Nej. Det er selvfølgelig Så har vi en. Det er også fedt. Nice. Kom. Ja, det er kæmpe. Prøv at være. I dag tager jeg væk. 100 for den. Hallo? Jeg skal lige reload. Det er fandme på helte. Jamen, jeg har ikke lidt skud. Nice. Det er slet ikke close. Ja, jeg har ikke lavet skud. Ej, men altså for helvede. Altså, jeg ramte dem begge to med Boogiebomb, men det var ikke fordi, det var sådan helt wow, episk-agtigt. Åh, no. Oh, det var episk. Holy shit. Høj, hej! Hvorfor kan man falde ned der, altså? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det? Hvad er det?
Ja, det er op. Vi skal have sniper lige efter dig. Kan du mærke det på bilen? Au. Boost. Jeg kan ikke bygge på grund af det her træ, man. Au! Du fik en til dans. Okay. En der vil kalde. Nå, den ene. Åh, oh, det var ikke meningen. Ej, men, for helvende. Det var meningen, jeg skulle. Oh, jamen, jeg skulle have armored walls. Kønt det ikke igennem. Ikke igennem. Jo. Oh. Ja. Laser. Død. Yes. Jeg har 0 kills stadig. Fuck. Yes. Jeg er op. Jeg er på vej op. Jeg er oppe. Sådan helt oppe. Ja, sådan helt oppe. Okay. Så vi er oppe. Jamen, jeg tror, jeg har faldet den. Og den vej... Nå, okay, jeg troede faktisk bare, du var her. Okay, yep. Ja, så oppe. Jeg er nok en dem herovre. Fucking ninja. Så der. Der var to. Ja, der var to. Det var ikke på hold. Det var ikke fra den hold. Nej, jeg følte, at det var fra den hold. Ah, men altså. Det tog Siren Switch ting. Så lidt. Tror de. Selvfølgelig heldigt. Ja. Fanden OK spillede det der. Lov. Hvad er med den, der kommer til dig? Det går vel veldig svært. Ja. Ja, hallo. Hang med. Jeg kan komme ind. Prøver. Jeg kan ikke uncrouch. Hvorfor kan jeg ikke det? Sådan der. Jeg har 0 ting. Jeg skal gå ind med. Han er langt med. Han er død. Han får nok. Der ligger ting, der er der. Ja, men jeg kan ikke se, hvad det er, når jeg har det her vision på. Jeg kan ikke se, hvad... Ja, men jeg kan ikke se, hvad rarity det er, det er mere eller mere. Men jeg har min... Overs. Jeg kører op her. Prøv at beef den bagfra. Lidt risk. Er den ved en død til forhold til mission? Død. Nice. Nico is Santa. Det er tidligere hedder Santa. Yeah. Ja. Op og ned. Laser. 27. Han er meget low. Jeg går throw bare, Ole. Jeg går ned. Jeg har fået et gæld. Det er 2 kanoner for mig. Nice. 2 kanoner. Det var godt reddet, vil jeg sige. Kæmpe mange på Bookbomb stadigvæk, men altså. Der var der flere til det game. Nogle mener, jeg var misbrugt. Ja, lidt. Ja, vi fandt en. Og jeg havde ikke en. Vi havde 2, og du kastede... Ja. Yeah. Ah. Ja, altså det er jo ikke nemt, at de ikke er der, kan man sige. God 1800 damage på 2 kills. Det er mere end jeg fik med 8, så... Nice.